Hej Mikkel. Nu er vi kommet til beviset om projekteringer af vektorer. Jeg har tegnet en lille fin tegninger, men lige inden vi starter med den, så kom jeg lige i tanke om, at Mikkel havde glemt at fortælle om noget helt til starten, så den tager vi lige. Den skulle jeg ikke fortælle om. Indskudsreglen. Den skulle jeg ikke tale om. Jamen, det havde jeg tilføjet, at du skulle. Det er lige meget. Jeg tager den nu. Der er en regel om, når vi arbejder med vektorer, at vektoren A til C, eller vektoren A til C, kan vi, hvis vi ser det grafisk for os, ikke? Hvis det her det er punkt A, og det her det er punkt C, vektoren så går sådan her, så vil den, hvis vi indsætter Du står lidt foran det. Vektoren AC vil være lige med vektoren AB plus vektoren AC. Sådan. Det var lige en lille ting at have i mente. Den kommer ind lige om lidt. Den skal vi lige bruge. Ja, så jeg vil tage udgangspunkt i den her, for at kunne bevise den løsningsformel, jeg skrev op før. Den skriver vi herovre i forlængelse af, som hedder, at vi skal selvfølgelig lige have med, at det venter vi med på tegningen. Vektor A på vektor B kan findes ved vektor A prikket med vektor B divideret med eller over længden af vektor B i anden gange vektor B. Det er bare et almindeligt gangetegn, ikke et prikprodukt. Det er det, vi gerne vil ende ud med at have. Så hopper vi lige tilbage til vores tegning herover, som vi tager udgangspunkt i. Det jeg forklarede før var noget om projektioner, så det vi har hernede, liggende her, det er vores projektion, der hedder vektor A på vektor B. Det er den her hernede. Så hvis vi skal skrive det på andre måder, det har vi allerede her. B, det er fra P til T, så den kan vi også kalde vektor PT. A kan vi betegne med vektor PQ, og vektor A på vektor B kan vi betegne med PN. Sådan. Nu kommer vores indskudssætning i brug her, fordi at vi jo ved, at vektor PQ må være det samme som vektor Pn plus vektor Nq. Det skriver vi lige op her. Så er den der lige. Sådan. Så det vi gør nu er at erstatte dem med her, vi kan. Så den her, den bliver til vektor A. P og N er vektor A på vektor B. Og så har vi NQ, eller vektor NQ har vi ikke rigtig noget, nogen anden betegnelse for endnu. Vi ved, at vektor A på B og vektor B er parallelle. Det skriver vi lige herom. Er parallel med vektor B. Hvilket, som jeg sagde før, også må betyde, at at hvis vi ganger en konstant t på B, så må det være lige med vektor A på vektor B.
Nu skal jeg bare lige se her. Hvad er det her for noget, jeg har skrevet her? Nå, ja, yes. Så er jeg med igen. Derudover ved vi, at vektor b og vektor nq, de er ortogonale. Fordi den går vinkelret ned på vektor b her. Det skriver vi også lige hurtigt om her. Sådan der. Yes. Hvis vi arbejder videre på den her sætning, eller på den her ligning, så gør vi lige det, at vi ganger vektor b ind på begge sider. Så det kommer til at stå vektor a gange vektor b, eller prikken med vektor b, og så har vi vektor a på vektor b plus vektor nq gange med vektor b. Her laver vi tavletrækket, og Du står bare lige foran, skal. yes, og ganger ind i her, så vi har det der gange vektor b plus vektor nq gange vektor b. Det her har vi lige sagt var to ortogonale vektorer. Og ortogonale vektorer har et prikprodukt, der er 0. Så det her, det streger vi igen, skriver vi 0. Så a prikket med b er lige med a vektor a på vektor b prikket med vektor b plus 0. Yes. Det er det, der står nu. Så hopper vi lige tilbage til den her smarte notation. Herover om at vektor a på vektor b er lige med t gange, eller konstanten t gange på vektor b, og erstatter det herinde. Så der kommer til at stå 0, kan vi jo på sin vis bare strege igen. Det kommer til at stå t gange vektor b gange vektor b. Eller t gange vektor b gange vektor b. Og så har vi lige vektor a gange vektor b. Er det ikke vektor b? Hvad? Nej, ikke endnu. Det kommer lige om lidt. Så gør vi det, vi isolerer t, og det gør vi ved at strege det her, eller dividere med det på begge sider, så vi får det her herover. Og her kommer så det, du lige nævnte, nemlig b i anden, fordi det er sådan, at når en vektor er prikket med sig selv, så svarer det faktisk til at skrive længden af vektor b i anden. Så det skriver vi lige her i stedet for. Længden af vektor b i anden. Du skal op og have det der op. Og jeg skal nemlig op og have det derop. Så vi mangler lige et sidste step, og det er at få det her t om til et vektor a på vektor b. Og det gør vi ved at se på den her igen. Vi skal have ganget et b på her, for at kunne erstatte det med det der. Så det gør vi. Vi ganger b på her. Det er vi også nødt til at gange b på herover. Vektor b, vel at mærke. Nu gider vi ikke lige tavletrækket mere. Så der kommer til at stå herover, at vektor a på vektor b, det er lige en rigtig grim pil, det der. Det er vektor a prikket med vektor b over længden af vektor b i anden gange
vægt til B. Og så er vi faktisk færdige.